Dette er en meditation med fokus på åndedræt, krop, lyde, tanker og åben opmærksomhed. Start med at sætte eller lægge dig i en så behagelig stilling som muligt. Du kan have øjnene lukkede eller let åbne. Og bring så opmærksomhed til kroppens kontakt med underlaget. Bemærk de fysiske fornemmelser, du mærker i kroppen lige nu. Og ret så venligt opmærksomheden til åndedrættet. Mærk de fysiske fornemmelser i maven, der hæver sig på indånding og sænker sig på udånding. Bemærk de enkelte vejrtrækninger. Og læg mærke til de små pauser imellem hver vejrtrækning. Uden noget forsøg på at kontrollere åndedrættet. Mere være med åndedrættet præcis som det er. Tillad kroppen at trække vejret helt af sig selv i sit eget tempo. Giv slip på forventningen om, at noget skal være på en bestemt måde lige nu. Før eller siden, så vil opmærksomheden vandre væk fra åndedrættet, måske ud i tanker eller fornemmelser i kroppen. Når det sker, så læg mærke til, hvor opmærksomheden har været henne. Konstater, at opmærksomheden er vandret. Og bring så med venlighed opmærksomheden tilbage til de fysiske fornemmelser, der er knyttet til åndedrættet. Uden at bebrejde dig selv. Det er helt naturligt, at tankerne vandrer. Og når det sker, så er åndedrættet det anker, vi kan vende tilbage til igen og igen. Fornemmer luften, der kommer ind igennem næsen, videre ned i lungerne, og måske helt ned i maven. Fornemmelsen af åndedrættet i luftrøret. Bemærker brystkassens bevægelser. Lungerne, der hæver og sænker sig i takt med åndedrættet. Mærker de fysiske fornemmelser i den nederste del af maven, der hæver sig på indåndingen og sænker sig på udåndingen. Så du sanser hvert åndedrag med fuld opmærksomhed, åbent og nysgerrigt. Uden at kontrollere åndedrættet eller tænke om åndedrættet, men blot registrere de fysiske fornemmelser. Udvid nu feltet for opmærksomhed omkring åndedrættet til den fysiske fornemmelse af kroppen som et hele og de skiftende fysiske fornemmelser i kroppen.
så du lader åndedrættet være i baggrunden, og i stedet bliver bevidst om hele kroppen og de fornemmelser, du sanser der. Du kan vælge at bringe opmærksomhed til bestemte områder med fysiske fornemmelser. Områder, der måske påkalder sig særlig opmærksomhed. Måske kroppens kontakt til underlaget. Bemærk fornemmelser af varme, kulde, sitren, spænding, summen, prikken, eller hvad der ellers måtte være af forskellige fornemmelser. Undersøg det med en nysgerrighed og med en åbenhed, som om det var første gang. Måske er der spændinger, eller måske afslappethed. Måske er der smerter og uro. Du kan nu vælge bevidst at rette opmærksomheden til et område, der rummer spændinger. Og hvis du gør det, så kan du, så godt som du kan, udforske fornemmelsen. Sanse fornemmelsen. Komme tæt på området ved at trække vejret ind til området. Ånde ind i området og ud fra området nogle gange. Så du åbner op på udåndingen. Forandrer fornemmelsen sig? Eller forbliver den samme? Måske er der fornemmelser, der forsvinder og bliver afløst af nye. Giv slip på tanker om at ville forandre noget, gøre noget, men mere være med det, der er, præcis som det er i det her øjeblik. Uanset fornemmelse, så mød det med åbenhed, nysgerrighed og interesse. Og hvis du mærker modstand, så undersøg den fornemmelse. Bliv bevidst om dine sansninger og dine oplevelser. Og hvis fornemmelsen i et område bliver for intens, så kan du altid vende tilbage til åndedrættet eller kroppen som et hele og som fokus. Og ret nu bevidst opmærksomheden tilbage til åndedrættet igen. Fokuser på de fysiske fornemmelser i mellemgulvet, der hæver sig på indåndingen og sænker sig igen på en udånding. Fuld opmærksomhed på åndedrættet. Mærker og undersøger åndedrættet præcis som det er. Lad nu opmærksomheden på åndedrættet træde i baggrunden og bring opmærksomhed til lydene omkring dig. Lyde tæt på og lyde langt væk. Du skal ikke høre noget bestemt, men blot være med de lyde, der er. Lad lydene komme og gå i sit eget tempo. Sanser og bemærker lydene. Bemærk lydenes rytme, tone, højde og måske gentagelser.
uden at vurdere eller kategorisere lydene, men blot udforske de rå lydindtryk. Måske er der lyd fra din egen krop. Og bemærk også pauserne imellem lydene. Bemærk stilheden. Oplev lydene med vågenhed og opmærksomhed. Når tankerne vandrer, så læg mærke til det, registrer det, og vend så blidt opmærksomheden tilbage til lydene med en venlighed og en tålmodighed over for dig selv. Lad lydene komme og gå i deres eget tempo. Lad nu lydene træde i baggrunden og bring opmærksomheden til dine tanker. Bemærk, om der er tanker i sindet lige nu, eller om der er fravær af tanker. Bemærk tanker, der opstår, passerer forbi og fortoner sig igen. Uden at gå ind i tankernes indhold, men blot bemærke tankestrømmen. Ligesom hvis tankerne var blade i en å, eller skyer på himlen. Måske glider du med nogle af tankerne. Så læg mærke til, om du er gledet med tankestrømmen. Om du er blevet optaget af en lang tankerække. Det er helt naturligt. Når du opdager det, så vend tilbage til at betragte tankerne, som de er. Tanker, der kommer, og tanker, der går. Tanker er som mentale fænomener i sindet. Mentale begivenheder. Bemærk, om der er pause imellem tankerne, eller om de kommer i en lind strøm. Tanker er bare tanker. Ord, måske billeder. Bemærk dem vågent og opmærksomt. Måske er der bekymrende tanker. Tanker, der planlægger. Tanker, der bebrejder. Eller måske bare dagdrømme. Undlad at holde fast i nogle tanker eller få nogen til at gå væk. Bare giv slip på sindet og øv dig i at betragte tankerne som skyer på himlen eller blade i en å. Hvis nogle af tankerne følges af intense fysiske fornemmelser eller følelser, så læg så godt som du kan mærke til intensiteten, og lad de fornemmelser være, som de allerede er, og vend tilbage til blot at betragte tankestrømmen. Og giv nu slip på tankerne igen. Hvis du ønsker det, kan du nu udforske det at sidde med en åben opmærksomhed, uden noget bestemt fokus. Giv slip på åndedræt, tanker og krop, og vær blot opmærksom på det, der opstår fra øjeblik til øjeblik.
Lad opmærksomheden være åben for, hvad end der dukker op i sindet, i kroppen eller følelserne. Blot hvil dig i en vågen opmærksomhed, uden at søge efter noget bestemt eller holde fast på noget. Lægger mærke til det, der dukker op og fortoner sig igen. Undersøg, hvad det er, der dukker op fra øjeblik til øjeblik. Undersøg dine oplevelser. Oplevelser, der afløses af hinanden. Tanker og følelser og kropsfornemmelser. Og bring nu til sidst opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Og sanser hvert åndedrag. Og om et øjeblik så lyder klokkerne, og så kan du tage en dyb vejrtrækning og vende opmærksomheden udad til rummet omkring dig igen.